Ikke et eneste spor. Det giver ingen mening, at zombuhyret kommer og går her, uden at efterlade nogen spor. Det giver ingen mening, at de bare efterlader alle de hotdogs her, når dagen er omme. Det er jo nærmest kriminelt. Lad os snuppe dem. Send en hotdog videre, Marker. Ja, yeah. Den kommer her. Scooby, bag om ryggen. Angleredning, dobbelt crossover, ud til siden. Ind- og uddrejning, mellem benene, åben skud. Og en skyder, og scorer. Her kommer den. Det her er en dykkerregulator, så man kan trække vejret under vandet. Det her giver mig en god idé. Og nu til lidt huledykning. Denne huleformation kalder man for et blåt hul, og den er forbundet med grundvandsreservoiret. Huler fortsætter jo i det uendelige. Se, hvad er det? Iltflasker. Og de er alle sammen fulde. Hvad skal et monster med iltflasker? Det er nok, fordi det ikke er et ægte monster, Scooby-Doo. Helt korrekt, herr Paul. For monstre findes nemlig ikke. Jeg! Lægt! Læg for livet! Jeg mener, svøm! Svøm, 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 svøm for livet! Vi er ved kunstskolen. Du kommer for sent. Sæt dig ned, sæt dig ned. Okay, folkens, nu begynder vi. Det her er en kunstskole, så I skal lære om kunst. I kunsten og selve livet er hemmeligheden bag hver succes, at man tror på, at man lykkes. Vi begår aldrig fejl. Der sker bare heldig uheld. Hey, hvad foregår der deromme? Åh, er det dig? Hvor er det nuttet? Nogle folk er bare ikke gode til at passe deres undervisning. Der røg noget ud af dens lomme. Har den lommer? Det er et kompas. Ikke hvilket som helst kompas. Et prismekompas. Det er den slags geologer bruger. Og landopmålere. Hvor interessant. Drenge og piger og berømte basketballlegender. Dette mysterium begynder virkelig at give mening nu.